Der florerer efterhånden så mange planer i Eventyrland, at selv en fortæller kan have svært ved at hitte rede i dem. Så vi går dem lige igennem. Altså, Skummager-drengen har en plan, der skal redde julen. Den ser det temmelig skidt ud med. Heksika har en plan, der skal vælte kongen. Den kender vi endnu ikke så meget til. Troldmanden har ikke nogen plan, men han indgår til gengæld i Heksikas plan. Og så er der jo skrædderen, der sammen med bageren, snedkeren og juletræssælgeren også lige har udtænkt en plan, som skal befri skummeren og hans søn fra slottets fangehul. Og jeg har en plan. Vi skal bruge 2 meter nylonsnor, et favnmål, en æske tændstikker og en kopi af DSB's vinterkøreplan. Aktionen starter 21.43. Det er den 15. december. Vil det sige, at du vil have, at vi skal forestille en telefonmontør i kædedragter? Ja. Det vil være den letteste måde at komme ind på slottet på. Skal jeg trylle kædedragterne frem? Nej, for guds skyld. Jeg har 2 liggende i kælderen. Imens i kongesalen på slottet. Hallo? Er der nogen? Frøken? Hallo? Hofmarskal, send straks bud efter et par telefonmontører. Telefonerne er fuldstændig døde. Ja, det er fint. Gør nu bare, som jeg siger. Et stykke fra slottet mødes 3 telefonmontører. Så, vær så stille, bager Snedker. Ja, vær skrædder. Vi er stille. Nej, lad nu den botter til at blive her. Senere ved slotsporten. Ja, Iren er fra telefonselskabet. Kom ind. Ved kædedragten, den skal lige ind i garderoben. Jamen, vi har hørt der noget på indenunder. Nå, okay. Det er den vej. Ja, det er fra telefonselskabet. Igen? Ja, det er fra telefonselskabet. Jamen, så kom ind. Ja, det er den vej. Ja, det er fra telefonselskabet. Ja, det er den vej. Ja tak, jeg kender vejen. Klap i din klovn. Jeg er altså troldmand. Samtidig i kongesalen. Hallo? Ja, nu andre. Så skulle den være fikset, deres majestæt. Ja, det er godt. Farvel. Vi sender regningen. Ja, se de bare. Farvel. Hallo? Er der nogle piger? Jeg har en plan. Vi skal bare... Hvad er det? Kig igennem hullet og se, hvem det er, knægt. Gud, det er bager Kringle, Snedker, Julerskrædder Mortensen. Designer. Hvad vil I? Jamen, vi vil da få jer ud, søde børn. Hvordan? Ja, hvordan skrædder? Ja, nu er vi her, skrædder. Hvordan havde du så tænkt dig, at vi skulle få dem ud? Det ved jeg da virkelig ikke. Det var sådan nogle mænd som jeg, der kunne finde ud af. Kan I ikke bryde døren ind? Jo, det kan vi da sagtens. Den er som kun lavet af 20 cm tyk panserstål og mere jernbeton. Den bryder vi lige ind. Kom, Snedker. Lægger du ikke lige skulder til? Ja, kom så, drenge. Ned med den. Men pas nu på dragterne. I nu stille, skrædder. Det virker jo ikke. Der kommer nogen. Vi må gemme os og blive her til i morgen. Imens i tårnet. Jeg synes så bestemt, det var heroppe i kongesalen lå. Det er et elendigt fjols. Det her er jo tårnet, og det er ved at blive mørkt. Nu bliver vi nødt til at blive her til i morgen.